Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til noget mere af Attack of the B-Team, som sidste gang fik 50 likes, som er over standarden, og 100 eller 1500 views eller sådan noget, som er en helt ny view-rekord. Det vil sige, at jeg aldrig nogensinde fået så mange views før. Det vil sige, igen, det er den mest sette video nogensinde. Og jeg vil bare gerne sige mange, mange tak, og husk at holde supporten op, det må I meget gerne. Fordi det synes som om I rigtig godt kan lide den her serie, siden det er den mest sette video på min kanal nogensinde, ikke? Den er meget nem at optage, eller altså den er nem at optage, så som om jeg rigtig godt kan lide den, så det er en win-win. Så ja, det ser jo sådan set ret godt ud. Okay, så den her lille hammer her, som vi jo fik lavet i en live, eller på en livestream i søndags, som tog os 2 timer at lave og få sat alt det op eller sådan noget. Det vil jeg rigtig, rigtig god til. Som man mega joke. Jeg stak virkelig til det. Men hvis vi nu går ned her i minen, ikke? Så I kan se, at jeg har været lidt i gang her. Men det den her gør, basically, ikke? Det er, hvis vi for eksempel går hen og hugger. Så hugger den 3x3 område, i stedet for bare det der normale, du ved. Bare én blok. Så det synes jeg, det er virkelig fedt. I forhold til andre pickaxes. Og den har en reinforced 2 ting her. Jeg ved ikke lige, hvad det gør. Men i dag, der burde vi få arbejdet på at sætte nogle flere ting på. For eksempel fungerer den her også som et våben. Den har 6 attack damage, som er lige så meget som et iron sværd. Ja, så det er egentlig det, vi skal prøve at gøre i dag, sådan for at upgrade den her. Men jeg har også det drageæg her, som jeg fik af Alex, tror jeg. Noget af den stil. Den prøver jeg lige at sætte her eller et eller andet. Og det drageæg, hvis man højreklikker på det, så burde der gå 2 Minecraft dage i alt, eller sådan noget, før det udklikker. Og så skal man prøve at tæmme den med sådan nogle raw fisk her. Så det vil jeg prøve at se, om jeg kan gøre. Hvis jeg nu højreklikker på det, så skulle det starte med at, hvad hedder det, med at udklik, som jeg skal se, det ikke gør. Fordi nu er det vist blevet til en entity. Så ja, Ender Dragon, den har også liv. Fino. Men hvis jeg nu åbner den her bog her, ikke? Så har vi, jamen jeg tænker, at vi skal lige lidt videre hertil. Videre, sådan der. Kommer vi til en masse ting her, lad mig se. Dia, det giver ekstra durability og mining, level increase to 3. Der prøver vi lige at hente noget Dia så. Fordi det er til mig mine det her med. Men jeg ved ikke, altså jeg ved ikke, om vi kan bruge Dia på det, men nu ser vi lige. Hvor har jeg min Dia henne? Hvor er det med Dia? Guys. Der var det. Der er i hvert fald noget mere. Jeg burde gerne over 2 stacks. Og jeg har sådan en mega host-træng lige nu. Jeg skal helst ikke host. Hvis vi nu lægger den her, ikke? Og så lægger den her, så får den sådan noget ekstra noget på, durability plus 500. Place the tool and material on the left to get started. Okay, det bliver kun plus 500, hvis nu tager den her, ikke? Kan vi så sætte den ind, og så give plus 500 igen? Det kan vi ikke. Nu har den i hvert fald durability plus 500, fint. Det er det femdobbelt af, hvad den havde i forvejen. Nu har vi i hvert fald brugt noget dia. Er du ved at udklikke? Du har i hvert fald fået flere hjerter, tror jeg. Men der skulle meget gerne gå en del tid, før den begynder at udklikke, så det er jo også fint. Hun er skåret i klik. Jo, Tenser. Som er medlem på serveren selvfølgelig. Nå ja, så var der den næste ting. Jeg har ikke nogen emeralder, tror jeg. Jeg kan lige tjekke her. Okay, det var ikke en emerald. Der har vi heller ikke noget. Heller ikke noget. Hvis vi skulle have noget, skulle det meget gerne være hernede. Har vi heller ikke. Jeg lå bare træsvær. Der var mit dia. Men jeg satte den. Jeg kan også huske, at man kunne bruge quartz til et eller andet. Og lapis. Og redstone. Ja. Prøv lige at kigge lidt videre her. Hvis vi nu åbner den igen. Går frem til der, hvor vi skal hen. Den tager virkelig lang tid. Sådan. Du kan bruge redstone. Hvad giver det? 0,08% hurtigere. 4,0 boost. Okay. Not useful on weapons. Okay. Så det er slime. Balls, det der, eller hvad det nu er. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Hvad er det? Lava krystal. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad hedder den her. Nå, jeg måske, der skulle være noget moss i Stonebrick. Men jeg har ikke fundet en spawner endnu, desværre. Så ja. Der er noget lapis her. Lad mig se. Adds fortune or looting depends on tool type. Adds fortune. Okay. Increases level at maximum threshold. Lad mig se. Silky. Ja, der er i hvert fald et par ting, vi skal lægge på der. Så hvis vi nu tager lidt mere af det her, der ved jeg, at vi har masser af det her redstone og lapis, som jeg ikke rigtig tror, vi skal bruge til noget andet end det her. Så har vi noget mere. Der er i hvert fald en masse redstone. Det kan vi godt lige fylde op. Se, der er sikkert noget. Der har vi noget quartz.
Har vi, der har vi lapis. Sådan, har vi ikke mere. Vi kan lige fylde den op med et par redstone igen. Sådan. Så ikke helt fyldt op. Jeg tror, den er begyndt at snart udklikke, tror jeg. Så hvis vi nu går herind, ikke? Og så putter den her op. Putter noget redstone ind. Så begynder den at få haste på, kan jeg se. Haste. Og skal jeg til at sætte den ind? Ej, det kommer til at tage utrolig lang tid, der. Ja, så tror jeg bare, jeg vender tilbage, når man ikke kan sætte mere på end det her. Og ja, så ses vi ellers bare der. Okay, så nu har jeg redstone 100 ud af 100, som jeg kan se noget. Det skulle meget gerne give lidt ekstra haste. Så hvis vi nu lige prøver... det er nat. Den har ikke fået ekstra liv. Nej, jeg skal godt lige tjekke på den en gang imellem. Hvis vi nu... Altså, det var sådan ret langsomt før, ikke? Hvis vi nu lige prøver den af. Her. Er den så hurtigere? Den ser hurtigere ud i hvert fald. Det er den. Den er hurtigere. Det er jo fint. Det går i hvert fald... Jeg tror, det er lige så hurtigt som min pickaxe her. Det tror faktisk, det er hurtigere. Eller noget i den stil i hvert fald. Så det er jo fint nok. Den har også redstone på, ikke? Se. Haste. Autosmelt. Det har den vist ikke. Så vi kan måske også sætte haste på den her. By the way, den her pickaxe, ikke? Det var noget, jeg fik af Erik, som ikke er på. Men Erik er altså bare en sød gutt at give mig sådan en. Den gav jeg mig også på streamen. Men hvis vi nu tager den her op igen, og så putter noget lapis på. Hvad det gjorde? Det kan vi åbenbart ikke. Desværre. Var det... Vent, var det lapis blocks? Hvis jeg nu lige prøver at gå op her igen, ikke? Lapis. Hvor har vi det henne? Vi har dig. Der. Blød. Er det kun til pickaxes, eller hvad? Det ser ud, som om det kun er til pickaxes, så det tror jeg ikke er en god idé. Der er John the Tortskjold. Type single use. Skal lige, hey man. Hey man, så det er lige meget. Men vi skulle gerne kunne putte noget quartz på, som vi håber, det ikke heller ikke kan. Men det synes jeg, at vi kunne. Før. Hvad sker der? Jeg synes, at vi kunne en gang, at når vi putter haste på, så kan jeg ikke putte andet på, eller hvad? Jeg håber godt nok ikke lige, at jeg har ødelagt det her. Hvis jeg nu lige går ind på, hvor har vi den? Kan man lade det om, så det er måske ikke alle ting, der kan komme på, eller hvad? Og det er kun på svær. Okay. Increases attack damage. Men den har jo også... Attack damage. Hvis jeg nu prøver at gøre det på sværet, så... Eller putte noget quartz på. Det hjælper ikke. Men den der, den er også til at skade folk. Eller den kan skade folk. Nej, det er måske kun det svær. Det tror jeg, det er. Vi laver nok ikke et svær i den her episode. Det tror jeg ikke. Men er der andet, vi kan putte på, som vi lige har? Et eller andet sted her. Hvis nu lige kigger det igennem. Quartz. Ild. Hvor finder vi ild henne? Nå, det er blaze powder, selvfølgelig. Jeg tror faktisk, jeg har noget blaze herinde. Jeg tjekker lige 2 sekunder. Blaze, der er vi glowstone. Der var ikke blaze. Der var heller ikke blaze. Heller ikke blaze. Heller ikke blaze powder. Og heller ikke blaze powder. Så som om, vi lige må tage en lille tur til nether, så. Det gør jo heller ikke så meget, så kan jeg også lige få set lidt mere nether. Desværre, når jeg går gennem den anden netherportal, så så har jeg noget shred, men jeg kan ikke huske, var det kun til svært det der, hvad hedder det, blaze powder, det glemte jeg at tjekke, det skal jeg måske lige, det er også kun til svært, fint, så behøver vi ikke gå derhen. Silky, det er faktisk, er det blaze, ikke, hvad er det der, golden nugget eller sådan noget, tror jeg, reinforced, det har vi allerede på den, det er knockback, der er meget til svært her, flux, på den, der har vi dia, working, tool with a block of gold and a diamond makes the tool more. Okay. Så hvis nu prøver at putte noget, hvad siger jeg? Få en kleptoman. Hvad er en kleptoman? Det ved jeg faktisk ikke. Hvad var det, vi skulle have noget? Vi skulle have en dia, ikke? Vi skulle måske lige tømme alt det her redstone af. Så... Hvor gør vi det? Det gør vi heroppe. Sådan. Vi kan gøre sådan der, ikke? Jo, fint nu. Hvad var det, vi skulle... Kort skulle også lige væk. Så skulle vi have noget. Skulle vi have noget. Jeg kan slet ikke huske det. Hvis jeg er det sandt, at du kører med specs, eller hvad det hedder. Ja, det er det. Hvad var det, vi skulle hente? Nå, det var dia. Og så er det guld. Der var det. Sådan. Guldbloks, det bliver lavet sådan. Nu behøver jeg egentlig ikke lave 4. Jeg skulle bruge 1, tror jeg. Men jeg laver bare 4, for den sikkerheds skyld. Derop, og så der. Og så putter vi den der. Det virker. Hvad gør den så?
Hvad er forskellen? Vi kan ikke putte den ind igen. Men jeg vil sige... Du skal nok skrive lige til ham at optage lige... du skal nok for... Nej, det er dårligt at forklare senere. Sådan. Forklare. Det går stadig. Men hvis vi, nu når vi har taget det her, ikke? Og den sagde noget med, den addede noget ekstra, ikke? Nu prøver lige at gå op og tjekke igen, for jeg er ikke helt sikker. Jeg ved godt, vi bruger helt vildt meget tid på at kigge den her på. Hvor var det var? Det var lige... det var nederst der. Sådan der. Adds an additional modifier slot to the tool. Okay, så det kan kun modificeres én gang. Men så skal vi jo finde ud af her, hvad det er, vi helst vil have. Se, vi har... Hvad var det, Labs det gjorde? At fortune og looting. Jeg kan godt have noget fortune på, og quartz, det er bare... Okay, jeg tror, det bliver noget lapis her. Nu prøver vi lige, ikke? Se om vi kan få det på. Prøv at tage noget lapis. Sådan. Jeg tror måske ikke, vi skal bruge så meget. Se, hvad tager vi her? Det var den der. Så de her. Det kan vi godt. Så lapis 2 ud af 450. Jeg kommer nok til at stå her i noget tid, så jeg vil være tilbage lige om lidt. Jeg ved ikke, hvad der sker med drageægget lige nu, men det bevæger sig. Der kommer sådan små lyde af den alt muligt, som om det er ved at klikke. Men der er kun gået en dag eller sådan noget, tror jeg. Men vi må lige holde et vågent øje med det. Og jeg løb tør for lapis, og jeg tror ikke, jeg har mere, hvis vi lige kigger igennem her. Nope. Hvad var det? It smells terrible. Jeg aner ikke, hvad der er. Lapis, nej. Nej. Og nej. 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 Og er der... Ja! Der var lidt lapis. Jeg kan lige få smidt lidt mere på, men det er desværre ikke nok. Jeg tror ikke 64, det er nok. Nej. Det gemmer vi så. Så kommer vi til at lave noget andet imens. Men det er i hvert fald ved at klikke. Så det skal vi lige have holdt lidt øje på. Jeg skal nok blive her i basen, imens det sker. Det kan være en god idé. Men jeg tænker, at som I jo nok ved, ikke? Så var der masser omkring attack damage der. Jeg kunne godt tænke mig et svær. Og jeg var jo lidt nu på den her stream der, men jeg vil prøve at se, om jeg kan gøre et forsøg på at lave det her uden at fail alt for meget. Det første, jeg skal bruge, det er 3. Lige her, som... Så skulle jeg lave sådan en blank pattern der, kan jeg huske, jeg skulle. Og så skulle jeg vist gå hen til partbilderen her. Nej, det var ikke den. Skulle jeg lægge den her op, sådan, og så skulle jeg sige next pattern, og så skulle jeg vist, jeg tænker, jeg laver sådan et svær først, tough rod pattern, okay, vi skal måske lige hente den bog der, det har vi stadig der, ikke, jo, jeg er lidt noob til det, jeg tænker, construct, så det, ja, se, der har vi ikke bogen, vi skal bruge sådan en lys bog, tror jeg, det er nok ikke, det kan godt være, det er den, du lige går ind og kigger, der er long sword, eller tager vi broad sword, det er two rod sword blade og white guard. Hand guard, det er sådan lidt det samme, tror jeg. Jeg tror, den er lidt bedre. Vi skal bruge et sword blade, et two rod og hand guard. Vi prøver lige at starte ud med det sword blade først. Hvad må det er? Et sword blade, skal vi lige lægge derind. Den hedder two rod, det skal vi nok også bruge, ikke? Tror jeg, hvis vi nu lige kigger her igen, ikke? Longsword, tool rod, jo. Og det var en tool rod, fino. Det er ved at knække det der, så det er som om. Det vil sige, at vi skulle lade den der, ikke? Og så tror jeg, det var mere, vi skulle have noget molten gold der, og så skulle vi hælde ud derpå. Så vi jo det ikke kan. Hvad var det så? Nå ja, det var ikke det, vi skulle først. Det, nu, jeg kan godt huske det nu, jeg er klog nok. Skulle vi gøre sådan her, så er det 3, og så skulle vi tage... wooden tool rod, der måske, jeg ved ikke lige, hvorfor vi skulle have en stik, men ja, der er sådan en wooden tool rod her. Skulle vi lægge den der? Skulle vi hælde guldet over det, så der kommer sådan en slags platform, som vi så kan hælde kobalt, eller hvad vi nu vælger, og hælde ned i bagefter. Hvis nu lige lægger den der, ikke? Hvor meget kobalt er der så? Det er molten obsidian. Molten kobalt, der er én ingot. Kan vi bruge det? Det hælder vi i hvert fald ud. Tror jeg, der er nok? Det var der. Der var nok. Det vil sige, at vi har en kobalt tool rod. Jeg har ikke selv noget kobalt, men jeg tror, der var noget i nether, som jeg nok kommer til at gå ind i lige om lidt. Det kommer I ikke til at se, men nu har vi i hvert fald en kobalt tool rod. Det næste, det hed, det var... måske lidt for kort, eller lidt for langt.
Sword Blade eller Handguard. Nu ser vi lige, hvad vi kommer på først. Hvis vi skal have lavet en ny af dem her. Det er altså ved at knække det der, tror jeg. Det bliver spændende i hvert fald. Det bliver det. Hvis vi så går herind, så skulle vi have lavet en ny af dem der. Sådan. Det er Wooden Tool Rod. Det er ikke det, vi skal bruge. Der var lidt stik der. Sådan. Vi kan lige så godt bare lave en ny. Så vi skal alligevel bruge tre. Sådan. Og sådan. Skulle vi gå herhen, så skulle vi have... Hvad er det? Det er True Rod, ikke? Det er pickaxe. Det er shovel. Det er axe. Det er sort. Alt det, vi skal bruge. Det er alt det, vi skulle bruge, ikke? Jo, det tror jeg. Knife blade. Måske lidt for langt. Sword blade, og det hedder sword blade patent. Alt for godt. Skulle vi lægge det her ind? Skulle vi lægge noget træ ind også, så fik vi et wooden sword blade. Skulle vi så lægge her? Skulle vi hælde guld ud over det, som er lige her? Som er lige der igen? Ja, det ser sådan lidt så meget avanceret ud for mig det her, men når man lige forstår det, så tror jeg det er sådan okay, men vi har ikke mere kobalt, vel? Så jeg kom lige tilbage fra mit mining trip efter noget kobalt over, og jeg vil bare vise min lille ven her, som også hedder Rex. Kan du komme her, Rex? Det er godt. Han er simpelthen en lille fyr, der bare tager ting op, hvis jeg dropper den, og følger efter mig over det hele. Men mit drageæg her er jo væk, så jeg cykler sådan rundt over øen, og boom, der ligger en drage. Og jeg tænker, jeg kan tæmme ham med de fisk her. Du giver ham nogen. Dragon doesn't follow your commands. Skal vi shift? Skal give ham fisk? Hvordan giver man ham fisk? Guys, hvordan giver man fisk? Spørg tanterne, han er ekspert og sådan noget. Giver man dragen fisk? Sådan der, spørgsmålstegn. Hvad er det for noget lyd, du kommer med, hva'? Kan du bare æde nogle fisk? Dragon doesn't follow... Virker ikke... Okay. Okay, så den skal åbenbart først være voksen. Men når den nu er så lille, kan jeg følge den efter dem her. Måske. For det synes, som om den gjorde før. Den følger ikke efter fisk. Kan vi bure den inden, når den står lige der? Kan vi nå det? Det håber jeg. Kom nu. Det jeg tror ikke, den hitbox kan den komme ud herfra. Jeg kan også lige smadre den der. Sådan. Jeg tror ikke, den kan komme ud her. Jeg tror, den er for stor til at gå ud mellem et block space. Men det kan godt være, den kommer til at være stok her, når den måske bliver større. Men så må vi bare flytte ned eller noget. I hvert fald så har vi en lille drag her, som jeg håber, vi kan få tæmmet, når den bliver stor. Det bliver nok i et andet afsnit. Det bliver ikke lige det her. Men i hvert fald så har jeg fået de 6 kobalt over her, som vi meget gerne bare skulle kunne smide ind her. Så skulle det blive kogt, og så skulle vi få noget ekstra cobalt ting, som vi så kan hælde heroppe i. Imens så kan vi lige... Hvordan er det fordi den blev større, og så blev den teleporteret op, eller... Jeg aner ikke lige, hvad der skete der. Vi vil i hvert fald lige så godt bare fjerne det der. Nu kommer Chester også bare med det hele, så det er dejligt. Skal lige hugge det her ned. Sådan, den flyver bare rundt her. Jeg håber, den bliver siddende her. Det vil være den nede, hvis den lige pludselig går væk. Hvorfor, dude? Hvad sker der? Hvorfor samler du dem? Er du stok, lille ven? Sådan, Rex. Det var bedre. Ham der, han bliver nok kaldt. Men det var fordi, jeg kunne ikke få den der T-Rex dinosaur. Så lavede bare en chest, der hedder Rex, som så kan gå. Det er luggage chest. Men det jeg synes, det er så nice med den her mod, det er, når man koger ting. Så kommer de som blocks hernede, og det er faktisk sådan, man kan gå lige igennem det. Og grunden til, at der er rødt, det er fordi, når jeg selv går ned der, så tager det blod fra mig. Det vil sige hjerter, ellers så kommer der simpelthen bare blod herinde, som I ser lige der. Blot. MB55. Well, falder bare gennem jorden. Lols. Han har måske lidt internetproblemer eller et eller andet. Jeg har i hvert fald ikke internetproblemer. Men lige til det her, det er kogt færdigt, tror jeg, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så det er nok sådan cirka været 24 timer siden jeg sidst sad for min computer og sad og optog noget af Attack of the B-Team for i dag. Der er det torsdag, og jeg skulle til et eller andet konfirmationsforberedelsesmøde tingeling. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Vi fik endda mindste kage over, så det var fint nok. Men der fik jeg desværre ikke noget op til færdig. Så desværre var der ingen video i går. Vi ser den om fredagen, men så kommer selvfølgelig video i dag, ikke? Og så er der stream om lørdagen og video igen om søndagen, og forhåbentligvis også om mandagen og tirsdagen, eller og de efterfølgende dage.
Ja, men i hvert fald da jeg kom hjem, så tog jeg mig lige den frihed at lave en kobalt sword blade, som jeg var næsten færdig med. Og en kobalt handguard, det var ikke så svært. Vi har også se hvor meget kobalt har vi tilbage. Vi har nok til et svært til eller sådan noget. Men det vi så gør, ikke? Det er at vi går ind her i den her toolforge ting, eller hvad man nu vil kalde det. Så vælger vi den der ligner longsword. Der står ikke noget om det, men det gør det der. Hvad er det broadsword? Dagger. Rapier. Hvad er det her? Cleaver. En ret interessant navn. Skite. Ja, ja. Tager vi den der? Kom øverst. Den der? Okay, forkert rækkefølge. Sådan. Så får vi simpelthen et longsword reinforced. Prepare to fight. Det fik vi. Så den skader 7, og den skader også 7. Så det skader sådan lidt det samme. Reinforced. Hvad er det nu, det gør? Hvad er det nu, det kan huske det? Det kan jeg faktisk ikke. Men hvis vi nu lige går ind her. Jeg kan ikke lige huske, hvilken bog det var, der stod i. Nu skal jeg lige tage lige den der frem. Og på den anden bog. Den var lige der. Den tredje bog skulle også være et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor jeg. Jeg kan ikke huske, hvor det den her, vi sad og kiggede i før. Det var nok ikke, så var nok den her. Det var der, vi skulle hele vejen tilbage, ikke? For eksempel, der var noget til svær herovre. Det var dia til pickaxes. Kan vi ikke finde noget til svær? Der var noget til svær. Blaze powder, åbenbart. Det ved jeg, har jeg ikke der. Hvad er det der? Obsidian plate. Outcasters. Der. Det er også til pickaxes, så det er lidt lige meget. Pistons for knockback, enderpulse og obsidian. Der er forskellige ting. Jord, hvad gør det? Der er 6 damage, okay. Bare putte jord i. Jamen okay. Så burde vi have noget jord et eller andet sted, ikke? Jord. Der var i hvert fald jord. Vi kunne nok også, jeg tror det var quartz, vi kunne putte her på. Kan ikke huske det. Så var der måske sådan noget med redstone. Så var der noget obsidian og nogle enderpearls. Jeg ved ikke, om jeg har det et eller andet sted. Der er mere lapis der. Nå ja. Jeg vil glæde, den er færdig, så nu er 450 ud af 450 i log. Så den er fuld log nu. Se. Har vi ikke... har vi slet ikke noget af det? Har det dia, men det tror jeg ikke, vi kunne bruge. Det var enderpølse i hvert fald. Obsidian, det har vi ikke så meget af, åbenbart. En enderpølse, det er smart. Så hvis vi lige nu går herud. Og så var drage her, ikke? Den er faktisk blevet ret stor. Den er lige der. Jeg ved ikke, om den er fuld størrelse. Men hvis nu lige går hen og prøver at tæmme den her. Det gør den ikke, så den er ikke fuld størrelse nu. Men den er i hvert fald meget større, end da vi fandt den første gang. Får lidt lagspræk lige nu. Er der nogen, der ved, hvad det der nul-tal heroppe i venstre... Alle over står oppe i venstre hjørne der. For jeg har bare ingen idé. Men hvis vi nu lige prøver at gå herind og lægge den der. Og så prøve at putte noget redstone på. Det får vi ikke noget ud af. Quartz. Hvad gør den? Quartz, jeg kan ikke rigtig se, hvad det gør, men det må være noget. Det er sharpness, det er simpelthen sharpness, men jeg tror, vi er nok der, ikke? Jo, så vil jeg vende tilbage, når vi er færdige med det. Så er jeg tilbage, og jeg har, hvis vi lige tager den ind her, sådan. Så kan I se, jeg vil ikke, jo, quartz eller 144, der stiger åbenbart, når man eller rammer den der grænse igen. Og jeg kan skade 10 nu, hvor jeg før kun kunne skade 7, så det er jo en stor forbedring. Men jeg kan se, at jeg skal i nether og mine en del mere quartz. Vi skal også i nether have nogle blaze powder, så vi kan sætte ild til monstre. Ja, det er egentlig det. Så tænker jeg også, at vi tager noget piston på, så vi også skal sætte noget knockback. Og så kunne vi også sætte noget, det var sådan der, obsidian og enderpearl. Det kan vi så åbenbart ikke. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var gjort, men det var mod undead eller sådan noget. Nu kan jeg gider ikke lige til at kigge det op. Eller gør vi? Det kan vi godt. Fordi jeg tænker, at vi adder sådan en additional modifier, så sætter vi... vi kan godt sætte flame på uden den. Hvis nu er den der additional modifier... Det den kommer... Kommer her. Upstykt, vi skulle ind og tjekke. Det var... det er den. Beheat mobs. Har jeg allerede til den på? Det har jeg ikke. Men jeg kan ikke lige se, hvad den gjorde. Men i hvert fald, så tror jeg, det er nok for i dag... Håber det over 20 minutter i hvert fald. Jeg ved ikke, det har været en lidt mumlende episode, men den har været rigtig, rigtig dejlig optag. Ligesom alle de andre episoder. Og så må vi se, om den er drag. Den er, vi kan lige se, at den fuldvoksen nu, den ser i hvert fald ret stor ud. Hvis vi lige kan nakke den her, det vil være rigtig god afslutning på alt det her. Men den er åbenbart ikke fuldvoksen endnu. Det tager åbenbart et par dage, tror jeg. Noget af den stil. Men i hvert fald, det har været en lidt mumlende afsnit, som jeg sagde lige før. Mig er der sådan lidt står og...
finde ud af, hvordan man gør de forskellige ting, hvordan det virker. Hvis jeg ser Aliens episode, så er han også lidt... han havde brug for hjælp fra Erik til at finde ud af det her, det havde jeg sådan set faktisk også. Og selvfølgelig hjælp fra jer, det skal jeg mange tak for. Jeg gad at hjælpe på stream, og ikke bare sagde, fuck dig, Josje, du er noob, og så bare gik. Det skal jeg mange tak for. Altså Rex, er du sulten? Du kan lige få en bog her. To bøger faktisk. Men i hvert fald, jeg tror det var det for dengang. Håber meget, I kunne lide videoen. Synes som om I rigtig godt kan lide den her serie, som jeg allerede har sagt en gang. Så hvis I rigtig godt kan lide den, må I meget gerne give et like, så jeg ved, at I stadig kan lide den. Selvfølgelig skal I like alle de videoer, I kan lide, så man ved, hvilke videoer I kan lide, og hvilke I ikke kan lide. Så man ved, hvad man skal bruge mest tid på, og hvad man ikke skal. Men i hvert fald, det var det for dengang. Håber I kunne lide videoen, og vi ses.